Det dernede, det er verdens største by. Verdens største krydstogtskib. USA's største hus. Verdens største stadion. Hold da, Magel. Det største i verden. Det er 10 milliarder kroner dyrt hotel, og så i farven laks. Ses med en danskers øjne. Det var det mest bizarre show, jeg nogensinde har set. For delen, hvor skal vi nogle gange være glade for det land, vi bor i, og hvordan vi arbejder derhjemme. Premiere for størst med Peter Ingemann. I'm speechless. 25. september på TV2. Programmet præsenteres i samarbejde med Verisure Privatalarmer.